Fire personer bliver sigtet for vold mod politiet efter uroligheder i København i aftes. Urolighederne opstod efter en fredelig demonstration mod Israels angreb på civilbefolkningen i Gaza. Omkring 100 personer blev anholdt, da der blev affyret kanonslag og kastet med sten mod politiet. Sigtelserne går på spark og bid og fornærmelig tiltale af betjente.